Kasper Skrøder. Vi har talt om det i overvis, at der er penge i diversitet. Alligevel så er der en udpræget ensidighed i de danske virksomheders ledelsessammensætning, og det spænder ben for innovation og for vækst. En ny Grings måling viser, at 54% af de danske topchefer, de har ikke nogen strategi for mangfoldighed i deres egen virksomhed, og det kan aflæses på bundlinjen. Velkommen til dig, Heidi Rottbøll Andersen. Du har i mange år arbejdet systematisk med diversitet og inklusion i virksomheder. Hvordan kan det være, at det er så vigtigt at sammensætte en virksomhed af folk, der ikke ligner hinanden, der ikke er kloner af hinanden? Det er fordi diversitet betyder jo, at man får en innovativ kultur i virksomheden, som gør, at man får fundet frem til nogle bedre løsninger, end hvis man bare gør, som man plejer. Men innovation og inklusion osv., er det ikke bare modord? Nu har vi i Living Institute arbejdet med det i 10 år, med at øge diversitetsgraden i virksomheder. Så for os er det bestemt ikke et modeord. Og samtidig kan man sige, at det har, al forskning viser, at det har en direkte effekt på bundlinjen, om man har diversitet i sin virksomhed eller ej. Så mode, nej, der er penge i det. Men er der ikke også noget om virksomhedens størrelse, at små virksomheder ikke har ressourcer til diversitet? Overhovedet ikke. Altså det koster jo ikke mere at rekruttere bredt, end at rekruttere homogent, kan man sige. Så der er ikke nogen omkostninger forbundet ved det som sådan. Hvordan kan det være, at så, når nu det sådan, at du siger, at det kan aflæses på bundlinjen, der er en masse fordele i det, det styrker innovationen osv., hvordan kan det så være, at der er virksomheder, der fravælger diversitet, hvor du har rip, rap og rup siddende, du har lyshåret mænd på 30 år, de ligner alle sammen nogen, der kommer ud fra den samme fabrik af Kina? Ja, jamen fuldstændig. Men har I fejlet med jeres budskab? Nej, det tror jeg ikke. Altså jeg tror, at de virksomheder nok tror eller mener, at der er en fordel ved at have en meget homogen arbejdsstyrke. Og man kan sige, det har de faktisk også til dels ret i. Fordi hvis man ikke håndterer diversitet og lærer at udgangspunkt kontraproduktivt. Så det er en god idé at ansætte homogene teams, men det man kan sige, det er, de går glip af den konkurrencefordel, der er i at håndtere diversitet og så få det i spil. Lige før det hørte vi om en Grings måling, der viste, at 54% af de danske virksomheder, de har ikke en strategi for diversitet og mangfoldighed. Det går jo glip af en hel masse. Hvad er dit besked til dem? Jamen det er, at jeg tænker sådan, hvis de sådan 5-10 år frem i tiden stadigvæk tror, at de kan rekruttere homogent, så tror jeg, at de tager fejl. Fordi det kan man, altså den virkelighed vil simpelthen ikke være der til den tid. Og dels så vil de jo blive overhalet af deres konkurrenter indenom dem, der har formået at mestre diversitet og som har altså udkonkurreret de virksomheder, der er homogene. Så en ting er, at virkeligheden ikke længere er til det. Virksomhederne vil måske heller ikke være det, hvis ikke de får lagt en strategi. Nej. Tak til dig, Heidi Rottbøll Andersen. Velbekomme.